Yes, godmorgen. God torsdag. Jeg er på vej op. Jeg er ved at uploade min morgenvideo, som er en John venter på bedre tider video. Jeg går og snakker om mine penge og dårlig økonomi. Så kan vi skal fortsætte her. Der står, kommunernes økonomi er presset usædvanligt tidligt på året. Det er de store velfærdsområder, der er blevet ramt af sparekniven, forklarer flere borgmester. Vi er jo kun i marts, vi er midt i marts måned. Og mange kommuner nu, de er så presset på økonomien, de bliver simpelthen nødt til at genåbne deres budgetter. Altså de danske kommuner, der er nogle regler på deres økonomistyring, de må ikke have kæmpe underskud på deres kommunale budgetter jo. Vi har jo, der er jo sådan et byråd i alle kommuner, har jo styret af sådan et borgmester, og byråd er jo politisk styret af borgmester og så byrådsmedlemmer fra forskellige politiske partier, som er stillet op i kommunerne. De vedtager så sammen så et budget for kommunen, hvordan skatteindtægter og penge fra staten og sådan noget bliver fordelt ud til, til kommunens udgifter. Det er jo så ældreområdet, plejer det er de dyre områder, det er jo så børne- og ældreområdet, altså børnepasning og ældreområdet, pasning og plejning og ældre og plejehjem. Og folkeskoler, institutioner og sådan nogle ting. Og så når alle kommunale vedligeholdelse, sådan noget vedligeholdelse af kommunale arealer og alt muligt. Og vandforsyning og sådan nogle ting. Der skal være penge til ting. Man kan jo ikke begynde at skrue penge ned for vandforsyning også. Nu må tænke på, der er så nogle ting, man ikke vander ind for elforsyning og sådan noget. Man kan jo ikke bare sige, okay, vi sparer lige 10 millioner kroner. Eller 20 millioner kroner på vandforsyning, så der ikke er vand i weekenden, så må folk tage til Netto og hente nogle flasker vand og sådan noget. Der er nogle ting, man ikke sådan kan spare på. Og der er så ældre skal også have mad og sådan noget hver dag. Der er plejehjem og sådan nogle ting, hvor der skal være personale på også jo. Også børnehaver, børn der skal passes jo, så forældrene kan komme på arbejde og tjene nogle penge og betale skat og sådan noget. Så der er jo kompliceret, hvorhen kommunerne skal spare. Hvor skal de spare hen? Der skal også være nogen til at passe på kommunen og løse alle de opgaver, så man kan jo ikke bare afskede personale i kommunerne, fordi så er der så ikke pædagoger og lærere nok, så er der så ikke ansat nok på rådhuset. Nok socialrådgiver og sådan nogle ting, jo. Folk har svært nok ved at komme på tider og få til og sådan noget. Og folk skal til samtaler og have ordnet forskellige ting. Så kan jeg ikke bare have to sagsbehandlere ansat i en kæmpe kommune med 10.000 vis af mennesker, så er der flere års ventetid jo på samtaler. Så der er jo et dilemma, hvad kommunerne skal jo. Der er også alle mulige regering, der er nogle lofter. Anlægslofter og sådan nogle ting, også hvor mange penge kommunen må bygge for at reparere sig. Så allerede kommuner er gået her. Vi er så heller ikke i tredje måned, vi er så kun 2,5 måneder inde i året her. Vi er så midt i marts, vi er så ikke vi er tredje måned, da jeg var tredje måned, er så ikke gået nu. Vi er midt i marts måned nu. Og mange kommuner, det de siger, de bliver nødt til at genåbne deres budgetter og sådan noget. Jeg ved ikke, om det var Slagelse Kommune, der nærmest havde underskud på 1 milliard, der skulle finde 1 milliards besparelser, som må lukke 3-4 folkeskoler og sådan noget. Altså for at finde flere hundrede millioner, så er der altså en voldsom ting. Så er der altså hele skoler, der bliver lukket og sådan noget. Så det er også derfor, at det er meget belukket. Der lå engang et børnebibliotek her, da jeg flyttede hertil. For 11 år siden lå der et lille hyggeligt børnebibliotek med læsesal med aviser og sådan noget. Til politikken og sådan nogle ting. Det er sådan nogle ting, de lukker ude i kommuner. Alle sådan nogle ekstra ting. Så der er ikke rigtig noget for unge og sådan noget mere. Nej, ungdomsskoler, alt for børn og unge, hvor de kan gå hen i fritiden, som ikke lige er noget at lave. Så det var da en åndssvag idé at lukke sådan små lokale børnebiblioteker, fordi så er de unge teenager. De havde der i hvert fald mulighed for at gå derned og sidde og læse bøger og tegne sig i hvert fald. De havde et sted at gå hen og lige samles og gå på toilettet og mødes og sådan noget. Og lave lektier og sådan noget. Der står, kommunens økonomi er presset usædvanligt tidligt på året.
det er de store velfærdsområder, der vil blive ramt af sparekniv. Altså så er det jo så snak om pleje og ældre. Og det er altså lige nu, hvor der er nogle kæmpe ældre årgange, går på pension nu. Der er nogle store årgange efter 2. verdenskrig. Det vi kalder det grå guld, det er altså der meget, der blev født mange børn efter 2. verdenskrig, og under 2. verdenskrig og efter 2. verdenskrig er der en masse mennesker, der blev født der. De er jo så ved at nærme sig de 80 år nu, over 80 år. Det vil sige, der kommer ekstra pres på vores kommunale pleje plus plejehjem og sådan noget. Der er heller ikke plejehjemspladser nok, fordi det har der ikke været mange, og det er derfor bliver de ældre, de bliver længere og længere tid i deres, selvom at de har svært ved at klare sig alene i hjem og komme ud og handle og sådan noget. Så får man altså ikke tilbudt en plan, man får svært ved at lave mad selv og sådan ting, selvom man bliver rigtig dårlig og ikke, nærmest ikke kan, man ikke kan forlade sit hjem til sidst og ikke kan komme ned og handle og sådan noget. Så må de holde det billigere for kommunerne og holde de ældre i deres eget hjem. Så man skal lige huske, at ens bolig bliver altså også ens fængsel til sidst, når man bliver gammel. Altså når jeg bliver gammel og fattig, jamen, så bliver min bolig jo der, jeg skal ende mit liv jo. Så jeg skal også tænke på sådan lige, hvordan jeg skal bo og sådan noget. Nu er jeg jo 60 år, så skal jeg heller ikke sætte mig i en alt for dårlig situation. Jeg flytter til et eller andet etværelses til 27 kvadratmeter og sådan noget, fordi det kan også være der, jeg skal blive, når jeg er 80 år gammel. Så til gengæld vil jeg så have råd til at ringe efter en pizza, sådan noget. Hvis jeg har en husleje, der er 3 gange mindre end andre mennesker, så vil jeg have råd til at ringe efter noget mad og en pizza, sådan noget. Og købe ting online og sådan noget. Så, men der er nemt også en stort kommunernes landsforening holder møde. Der står, selvom vi kun er i det 3. måned af året, har flere kommuner røde tal på bundlinjen, når de kigger på budgettet for 2023. Der er altså kun, det svarer til, at man har sådan en budgetkonto for hele år 2023. Man har kun har betalt regningerne 2 gange i januar og februar. Og marts, man har betalt regne 3 gange, og så har regninger udgifterne stedet så meget, at man skal tilføre en masse ekstra penge, eller lave helt om på sit private budget og sådan. Ligesom dengang energipriserne bare steg helt vildt, jo. Folk fik gasregninger på 10.000 kroner, og måtte slukke for gassen og sådan nogle ting. Altså almindelige mennesker, de har jo sådan et, jeg har jo ikke sådan et budgetkonto, men almindelige mennesker, der styrer deres økonomi normalt. Jeg har jo sådan en budgetkonto i banken, hvor de regner ud, ligesom nu sidder jeg bare på et printerpapir, men det er jo så regnet ud på computer sammen med banken. Det er jo så mit budgetkonto, jeg forsøger at lave på min måde, ja, men det er sådan gennemsnit af mine udgifter. Jeg regner ud, at cirka jeg skal bruge 7.500 om måneden, bare til min husleje, sådan lidt gennemsnit af mine faste udgifter. Ja, for eksempel, hvis jeg nu har haft en budgetkonto, ja, så kunne jeg så sige, jamen, så skulle jeg jo sætte 8.000 kroner ind. Så skulle jeg sætte 8.000 kroner ind om måneden på budgetkonto, bare til sådan en læsløs plus. Så skulle der så sættes 4.000 kroner ind til afdrag på gæld og sådan noget. Det er 12.000 kroner. Så hvis jeg havde en budgetkonto, jamen, så skulle jeg så sætte cirka 12.000 kroner ind om måneden. Der hvor mine regninger blev trukket, det er typisk folks lønkonto, ens regninger blev trukket og sådan. Så men jeg har ikke sådan en budgetkonto. Så, men jeg har så regnet ud, at jeg skal bruge ca. 12.000 om måneden. Det har jeg ikke engang nu, så jeg har ikke engang nu til 1 måneds regninger, så det jeg skal prøve på. Inden jeg køber alle mulige mærkelige ting, gummibåde og Lego og gamle computer og sådan noget. Så lige sørge for, at jeg har til 1 måneds regning og mad og sådan noget. Plus et par 1.000 kroner også til et lagerhotel, jo, fordi hvis jeg nu mister min førtidspension, jamen så skal jeg så også lige have 3-4.000 kroner til at leje 4-5-6 kvadratmeter på et lagerhotel. Til helt op imod 1.000 kroner om måneden, lidt under 1.000. Så det er også en god idé, jeg har nogle mindre ting, så det kunne være på 6 kvadratmeter på et lagerhotel eller sådan noget.
Så var det ikke det, videoen handler om nu jo. Så, men da vi har fået den der SVM-regering, som er åbenbart det er sådan en hardcore sparregering, så jeg tror altså ikke, der er sådan specielt ekstra mange penge på vej fra den regering til kommunerne. De vil nok tværtimod bede kommunerne om at spare. De har jo lige også lavet, den der SVM-regering har lige lavet skattelettelser på 10 milliarder. Plus har de også travlt med at forære en masse milliarder kroner til Ukraine. De har lige lavet sådan en fond til 7 milliarder, hvor de bare lige forærer, er det så bare for i år 2023, vil regeringen bare lige forære 7 milliarder væk til Ukraine oven i andre 5 milliarder. Så derfor virker det altså lidt mærkeligt, at når kommunerne står og sender nødråb ud, at de har kæmpe underskud, og det er så skoler, der skal lukke og sådan nogle ting, at regeringen ikke vil hjælpe dem med nogle milliarder, jo, når de står. På den anden side står de og forærer 5 milliarder kroner bare til granater til Ukraine og sådan noget. Men sådan er politik. Politik er så åndssvagt, og det kan godt være sådan, at de kan godt stå og fære 10 milliarder kroner væk til Ukraine. Og prøve at bilde befolkningen ind, at det har noget at gøre med noget med vores fremtidige generationer og sikkerhed i Europa og sådan noget. Ting. Så Ukraine bare skal have 1 milliard kroner hver måned. Og så er der ikke noget hjælp til de ældre og sådan noget. Kommuner, de ældre bliver vasket en gang om måneden og sådan noget. Nej, men altså, deres budgetter skal jo passe jo i kommunerne. De kan jo ikke bare køre med kæmpe underskud. Så altså, de har jo så faste udgifter som alle mulige andre. De har jo deres lønninger og udgifter til bygninger og sådan ting. De kan selvfølgelig også skære ned på personale, men der skal jo altså være personale på de kommunale institutioner. Der skal altså være pædagoger ansat. Der mangler altså masser af uddannede pædagoger. De mangler altså ansat. Der mangler uddannede pædagoger, læger. Lærer, folkeskolelærer mangler altså forvejen. Så de kan ikke begynde at afskede nogen, som de mangler helt vildt mange af i forvejen jo. Så de står altså i en rigtig dårlig situation jo. Ej, det er jo ikke ufaglært, der skal undervise børnene på folkeskoler og i børnehaver og sådan nogle ting. Skal jo ikke passes af folk, der ikke har nogen uddannelse alle sammen jo. Så der skal jo være et vis antal mennesker til at passe de børn under, så der er nogle ting, de ikke bare sådan kan, de kan jo ikke bare putte 40 mennesker ind i klasserne. De kan jo ikke bare putte 50 mennesker ind i klasserne, ligesom de gør i Afrika. Og have en pædagog til 200 børn og sådan noget. Det er sådan ting, de ikke gør. Der står, selvom vi kun er den tredje måned af året, har flere kommuner røde tal på bundlinjerne, når de kigger på budgetterne. Et emne, der kommer til at fylde mig, når kommunerne i dag mødes til det KL-topmøde, der er sådan kommunernes landsmøde, kommunernes landsforenings topmøde i dag. På flere steder må man allerede nu gennemåbne budgetter for at se på, hvad der kan spares. Så er det borgmester i Ikast-Brande Kommune. Der bliver flere mennesker med ondt i livet, og hvis vi skal bruge flere penge på dem, så vil kommuner blive presset på andre områder, siger borgmesteren. Greve Kommune, siger borgmesteren, de har fundet 22 millioner kroner til at dække hullet over budget. Så er der en professor i offentlig velfærdspolitik med noget, der hedder VIVE, det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærd. Så er det usædvanligt, at kommunerne genåbner budgetterne så tidligt på året. Der er ingen vej uden at finde besparelser på de store velfærdsområder. Det handler om dagtilbud i børnehaverne, folkeskoler på ældreområdet. Det er jo simpelthen vores kernevelfærd. Besparelser for millioner. Det er så Fredensborg Kommune, at budgetterne også blev genåbnet allerede. Og meget politikere skal finde mulige besvarelser. Der er et kommunalpolitisk topmøde. Det kommunalpolitiske topmøde er en årlig tilbagevendte begivenhed, der arrangeres af kommunernes landsforening KL. Dem følger jeg på Twitter også. Her samles 1500 kommunalpolitikere og topchefer fra alle landets kommuner, samt nogle minister, folketingsmedlemmer, organisationer og eksperter med flere til dialog, taler, debat om kommunalpolitiske emner. På gæstelisten finder man blandt andet statsminister Mette Frederiksen, S,
der skal levere den traditionelle tale fra regeringen til kommunerne. Men hvilken område der er udsigt til at miste penge, er svært at sige, siger en borgmester. Vi ved ikke, hvor vi lander, men det er klart, at vi går ind og kigger på budgetterne og ser, hvor vi kan skrue ned på servicen, så alle områderne i princippet er et spil. Greve Kommune, Lyngby-Taarbæk Kommune, det som i også kommunerne Rudersdal og Lyngby-Taarbæk har allerede tidligere på året genåbnet budgetterne. Og i Rudersdal har man fundet besparelser på lidt over 30 millioner. Blandt andet har kommunen afskedet 25 fuldtidsansatte i administration og skåret ned på IT-budgettet. Der står så ikke noget om, hvordan Lyngby Kommune har sparet. Så det er så den der, det viser, men det er fordi vi har den meget høje inflation, har vi haft i lang tid. Altså det er blevet dyrere at drive en kommune, fordi udgifterne er stedet jo, og priserne på energi er også stedet og sådan noget. Og inflationen æder jo også ind på de kommunale budgetter og sådan noget. Det er jo så mange 100 millioner, det er jo klart, når det kun ændrer så få procenter, jamen så er det jo mange penge. Få procenter af flere hundrede millioner er jo rigtig mange penge, så det er jo mange millioner. Så, nå, nu tror jeg simpelthen, at videoen er splittet. Så er der så også en anden, ikke? Man kan lige putte min morgenvideo af... Lige putte min morgenvideo offline. Den bliver så i to dele i dag. Lige have den på min John Vader på bedre tider, som en form for morgenvideo, hvor jeg går og snakker om mine penge. Jeg skal lige have den på min playlist. Det er 307.